Med Microsoft Power Platform kan du bygge processer og applikationer uden at programmere. Og for at inspirere dig, så får du her et konkret eksempel. Forskellige systemer har hver sin viden, og det er smart at lade systemerne opdatere hinanden med data, selvom de egentlig ikke har en traditionel integration. Det giver alle medarbejdere den samlede viden til rådighed, og det sparer tid på dobbeltindtastning. Det handler om at lade hændelser i et system blive til data i et andet system. Det er databerigelse uden traditionel integration. Mange virksomheder benytter sig af Power Automate til at lade forskellige systemer berige hinandens data. Når en kunde angiver sit telefonnummer i kundeservice-systemet, så kan det lige så godt flyde over til CM-løsningen og til debiter i ERP-systemet. Når man opretter en ny kunde i ERP, så vil man gerne trække på alt, hvad vi allerede ved om kunden i de andre systemer. Konceptuelt så handler det om at lade systemer, der ellers ikke er integreret, berige hinanden. Det gælder både eksplicit viden og implicit viden. Det eksplicite handler om, at vi replikerer hårde data mellem systemer. For eksempel, når betalingsbetingelserne på en debitor i ERP bliver ændret, så flytter vi den viden over i CRM, for det er en god viden at have for account managers for eksempel. Det er en simpel opdatering af data. Det implicite er de data, som kan udledes af hændelsen. Når Power Automate allerede kender svaret, så behøver vi ikke at spørge brugeren om at indtaste det. Hvis der for eksempel findes et lead, og Personen udfylder en kontaktformular på websitet, så vil Power Automate finde leadet i CRM og flytte det til henvendelsesstadiet. Det behøver sælgeren ikke at gøre. Prøv at overveje, hvor meget tid organisationen bruger på at spørge kolleger om data, og hvor meget tid der kan spares ved at undgå genindtastning eller undgå at spørge kunderne om det samme flere gange.